Hej og velkommen til endnu en video, hvor vi lige skal have taget temperaturen på valgkampen. Hvad har der været det sidste døgns tid, som jeg har bidt mærke i? Og i dag der slutter vi med en valgkamp fra udlandet. Den er noget alternativ. Jeg er ikke sikker på, at den bliver kopieret i Danmark, men blev øh, bliv hængende at se den med også. Det første, vi skal forbi, det er Forsvarets Efterretningstjeneste. Den blå opposition, de kan se, der er noget at komme efter. Det er en sag, som ikke ser alt for godt ud for regeringen. Samtidig så er det også en sag, regeringen har lidt svært ved at kommentere på. Så derfor så lavede man i går fire krav til, at man vil have undersøgt især Trine Bremsen og Mette Frederiksens rolle i den her sag. Det er en god sag, hvis de kan få den talt varm. Minkene lagde jo meget hurtigt død i starten af valgkampen. De vågnede så op midt under valgkampen, så er de sådan for forsvundet ud af valgkampen igen. Det er svært at se, hvad er det, at der sådan kommer til at præge den her valgkamp, fordi jeg er ked af at sige det, men det er lidt en død valgkamp. Øhm, debatterne, der er ikke rigtig noget krudt i dem, og der er ikke nogen sådan skandaler, og derfor så må politikerne ud og prøve at, at, slås sådan lidt og se, om der er et eller andet, de kan fange. Her der er det vores ven Morten Messerschmidt, der angiver Dan Jørgensen, fordi Dan Jørgensen har sagt, at en afgift den kan blive så høj, så at den enlige mor ikke kan lave spaghetti bolognese. Og nu er, hvad hedder det, Socialdemokratiet blevet ude og vil lave CO2-afgifter, og så Morten Messersmith han slår jo meget på, jamen vil det så ikke betyder at det bliver dyrere at være dansker, især for dem i bunden af samfundet? Det er, ja, Morten Messersmith han skal finde et eller andet. Han slås med øh, spæregrænsen mere, end han slås med de andre partier, og derfor så skal han til at finde et eller andet. Jeg er ikke sikker på, at det CO2-afgift på spaghetti bolognese, der ender hans nedtur. Vi må se. En noget andet, der kommer ind i valgkampen her, og den kan blive træls. Især fordi vi har et rødt flertal. Igen kommer det frem, at plejehjemmene ikke gør det godt nok. Det er klar rød politik, at vi skal have så øh, øh, gode vilkår selvfølgelig på plejehjemmene, men det frie initiativ, det er ikke nødvendigt. Kommunerne, de løser opgaverne, og gang på gang på gang kommer der jo bare de her historier, for to år siden, der var det en kæmpe stor sag, der lå ministeren, nu skulle det ændres. Og nu kommer der i aften på TV2 en dokumentar, der viser, at det har ikke ændret sig. Konservative fanger den lyn hurtigt. De går ind med, jeg tror, der er, der er ni punkter, der fortæller, hvordan mener de, at vi skal sikre, at vi får en værdighed som ældre, når vi har behov for at bo på et plejehjem. Og så slår de meget på det her med ledelsen. Og det er jo også en god en, fordi så ligger du ikke ansvaret så meget over på de ansatte, så er det jo lidt de der kolde hænder, der sidder inde på kontoret. Og den tror jeg faktisk godt, de konservative kan køre sted med. De røde vil svare, ja, men I vil jo skære ned og fyre alle sociohjælperne, men den er jo blevet debunked, så den her, den kan, den kan blive træls også for de røde. Jeg synes, de røde, de har lidt, der kan blive træls, og den her, det er en af dem, og nu må vi se, hvor slem dokumentaren den er for dem. Men som lovet, så skulle vi jo også have lidt Alternativ valgkamp, det er ikke sikkert det bliver kopieret i Danmark. Vi har øh, vores ven her Mike Itkis, han øh, går meget ind for fri porno, så det tænkte han, ja man må jo nogle gange gøre, som man prædiker, så han har jo lavet sit eget øh, sin egen video og lagt på nettet. Vi har jo haft danske politikere der tidligere har været inde på øh, visse mandesider på nettet og øh, prøve at skrue stemmer der. Ham her, han har så lige taget det skridt videre. Og der. Ja, jeg kunne have sagt noget med skridtet, men det vil jeg ikke. Og øh, han har simpelthen lavet sin egen video. Jeg skal med det samme sige, at selvom jeg laver meget analyse, så har jeg ikke analyseret den, og der kommer ikke en video, hvor vi går i dybden med den. I må selv finde den på nettet, hvis det har jeres interesse. Men øh, det var det hurtige overblik. Jeg håber, at I blev lidt klogere. Der sker desværre ikke ret meget i den her valgkamp. Og hvis du er en kandidat, eller du er en, der kender en kandidat, så har jeg en video liggende her på min hjemmeside, hvor jeg har lavet et lille interview med en kandidat, og jeg kunne rigtig godt tænke mig at snakke med nogle andre kandidater, ligegyldigt hvor fra i landet, ligegyldigt hvilket parti. I kan finde mine kontaktoplysninger i beskrivelsen til den her video. Jeg vil rigtig gerne prøve at tage en lille snak, især hvis du er en af dem, som ikke får så meget opmærksomhed. Super mange tak, fordi ja, I var med så langt.